Halløjsa YouTube, og velkommen til noget Farming Simulator. Og vi har Rasmus med os i dag. Hej. Desværre. Hold din kæft. Og så? Hvad fuck skete der lige til? Det ved jeg ikke. Nu skal jeg huske at sætte mit ur sådan der. Nå. Er der noget spændende vi kan lave? Ved det ikke. Nej, rapsen er ikke gået helt op endnu. Hvad er hævlet? Det er hvis man sætter den til automatisk, så gør den det der. Det har jeg fundet ud af. Irriterende, mand. Ja tak. Lige nu så tosser vi bare rundt, fordi vi ikke har noget at lave. Ja, vi kører lige hurtigt. Vi kan samle æg. Ja, det kan du gøre, så kan jeg køre ned og sælge dem. Jeg tror bare, jeg hjælper bare. Ja, for der er pænt mange. Ja. Og jeg er ked af, at jeg ikke har filmet noget tid, men jeg har ikke haft tid de sidste dage. Så har man sgu ned til sin store søster og alt muligt andet mærkeligt fis. Så har jeg ikke bare gad at spille computer. Selvom jeg gør det hver dag. Men sådan er det at have lockout. Det er dejligt. Ja. Ved du, jeg lærer lige så meget at gå hjemme, som jeg gør at være oppe i skolen. Ja. Det er på grund af, at jeg går i en S-klasse. Så laver vi ikke en skid. Nå. Ja. Så tror jeg ikke det samme. Så smutter jeg ned og sælger dem. Hey, du var lige min. Ja. Nu hellere tage en lys, og så kan folk se os. Oh shit. Jeg hader den her vej her. Det er det lille bitte skodsmalle vej. Nej. Det er hvor du drejer ned til svinget ved byen. Ja. Nå, jeg kan lige så godt tage den mission, jeg har sat i gang. Det gør du også. Så sælger jeg æggene imens. Der stod allerede en golfbil hernede. Nå, ja. Kør ind i lortet. Nej. Hvorfor ikke? Det er sgu da sjovt. Fanden er det, man sælger æg igen? Klik 9, så bliver mappet lidt mindre. Ja. Så zoomer den ind. Vi skal den her vej op. Så skal vi ned her. Dunk. Der var det. Sådan. Hvorfor? Sådan der. Teleporterer du ikke lige min traktor hjem til gården? 2 sekunder, jeg er lige gået i gang. Nå, ja, okay. Woohoo! Det er egentlig åndssvagt, at man tjener så mange penge på så få æg. Ja. Eller ikke få æg. Mange æg. Der var altså over 100 æg. Så kan vi vente på det. Op. Noget af det allerede færdigt. Ja, så sæt mig taskerne i gang. Nej, for det er kun sådan en lille bit stribe.
Tror du, jeg klarer den her mission? Det ved jeg ikke. I don't know. Jeg vender tilbage, når kornet er groet op. Sådan der, YouTube. Så er den færdig. Og så høster vi. Jeg tror bare, jeg sætter ham selv til at gøre det. Så pludselig jeg ikke at bekymre mig om det. Det er lidt. Så må jeg lige hen. Så kan giderne få noget græs. Fårene, det får. Nå ja, okay. Jeg forstår egentlig ikke, hvorfor den skal køre så højt op, og så tømme. Det giver ingen mening. Nej. Så skulle det ikke have mere. 10%, det var det. De har alligevel masser af græs. Ja. Så kommer mine forældre hjem, kan jeg høre. Ja. I må undskylde, hvis min hunde kommer til at larme lidt. Det kan ikke undgås. Jeg synes, du sagde, at togen gik væk kl. 7. Nå, det gjorde den så ikke. Nej. Jeg burde sådan set køre hurtigere end dig. Ja. Du burde også lade være. Hey, jeg kom foran. Whee! Jeg ved altså ikke, hvor du får dit kørekort henne. Og jeg håber heller ikke, du får det. Jeg får nok et kørekort, men hvor, det ved jeg heller ikke. Nej. Ny mission. Det er den der giver 9000. Hvad skal man? Det er, hvor du tager helt ned fra golfbanen og helt op til havnen. Der er langt. Ja, det er der, hvor du har 7 minutter. 7,5 minut. Og 1 sekund. Ja, 1 sekund også. Jeg tænker lidt, skal vi ikke spare op til mark 7? Nå, ja, det hjælper så ikke så meget. Det er sikkert fordi den forbandede tog er der. Hold kæft, Balto! Seriøst, din hund gør, og min hund gør. Ja, det er spændende hund. Det var en svag hund. Nå ja, jeg skulle da også køre. Ja, du har 3. Ja, jeg skulle da glemt alt om den. No. Seriøst, jeg havde glemt alt om, at jeg havde kørende. Ja. Yeah. Men de er ikke derude endnu. Kan du ikke skrue tiden op, så det ikke er tog længere? Ja, så mugner kornet bare. Nej, det gør jeg ikke. Jo, det gør. Nej. Jeg kan gøre sådan her. Nu gør det ikke. Det var en god idé. Nej. Hvorfor kan ens forældre ikke forstå, at man sidder og filmer og ikke vil forstyrres resten af aftenen? Ved du ikke. Det sagde jeg til dem. Så er togen væk. Det var godt. Så. Det gjorde den nok lidt bedre. Nej, det gjorde det så ikke. Jeg ved ikke, hvad fanden der er galt med fraps. Nu gør vi. Så er vi tilbage. Efter mit
Du kan bare sætte videoerne sammen. Ja, det gør jeg også. Jeg filmer et kvarter, så stopper jeg, og så starter jeg igen, så jeg har nogle film at lægge ud. Men jeg håber, jeg gider se med på det her. Jeg har også lagt film op. Er du galt? Det tog lang tid. Det tog 24 timer. Ja. Folk de gider bare ikke at se på mig. Det er en mærkeligt noget. Og så skulle min router genstartes 3 gange. For at internettet virkede. Nej, nu kommer I i spillen. Problemet er, at jeg må bare ikke spise is. Eller kage. Eller slik. Hvorfor ikke? Fordi jeg har lavet min aftale med min mor. Hvis jeg ikke kan spise slik indtil min fødselsdag, så får jeg et nyt spil af hende. Jeg tror du skal sætte tiden ned igen, for ellers så vil mugner kornet nok. Nej, jeg har gjort så, at det er slow med det. Ja, okay. Jeg skal vist have nogle flere RAM til min computer. Med langsomt den her. Hvor mange gigabyte RAM har du? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke særlig meget, så det... Jeg har kun 3 gigabyte i min. Ja, okay. Shit. Okay. Det der fraps, det virker bare ikke ordentligt. Nej. Du kan ikke bruge det ude på skrivebordet eller noget. Nej, så skulle du have købt den fulde version af det. Ja, det er noget. Nu tager jeg bare smutveje med den her mission, ellers klarer man den aldrig. Nej. Hvad er den der garnnøgle til, ved du det? Ja, det ved jeg godt. Hvad? Fårene, de laver uld, og hvor skal man gøre af det? Sejt. Hvad bruger du til at redigere din film med? Moving Maker. Ja, okay. Men jeg har aldrig fået det brugt ordentligt. Nej, jeg bruger det også. Jeg synes det er bedre end alt andet. Man kan have mange forskellige ting med det. Ja, og så er det jo gratis. Ja. Til Windows og ikke Mac. Er det ikke det? Nej, det hører jo ikke til Mac. Det er Moving Maker. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Det er Moving Maker Windows. Ja. Det var ligesom også, jeg skulle have det på min computer på det ene tidspunkt. Enten så skulle jeg downloade Messenger, eller et eller andet Messenger. Ellers så skulle jeg ikke downloade det. Så gjorde min far, så at vi downloadede Messenger. Jeg fik ikke Movie Maker, men jeg fik Messenger. Og det kunne jeg så ikke slippe af med. Nej, jeg har et eller andet virusprogram, efter min computer blev gendannet. Det kom 2 dage efter, jeg fik min computer. Så er der et virusprogram på, som jeg ikke har installeret. Mærkeligt. Nortron. Jeg bruger AVG. Det er okay i forhold til det gratis. Ja. Vi ses i næste afsnit, YouTube. Hej hej.